Patrick og Tobias. Til alle jer, der bakker så vi vil ikke skuffe jer i aften. De stiller op i en disciplin, hvor det er svært at være helt fejlfri, men det skal jo ikke afholde vores næste to deltagere fra at prøve. Her er Patrick og Tobias. Sidst gik det ikke særlig godt, selvom vi havde øvet rigtig meget op til det. Også hele dagen havde vi øvet, og det var gået perfekt. Men så da vi kom ind, og det var live der, så det gik bare ikke særlig godt, fordi vores ben rystede, og vi blev så nervøse. Jeg er lidt i tvivl om, I er finalepotentiale. Lige da vi gik af scenen, jeg var i hvert fald rigtig skuffet over de fejl, der var. Jeg tror, jeg var den, der var mest skuffet faktisk, i hvert fald, fordi at, jeg var så sur, da jeg kom ud, fordi at det bare slet ikke gik som planlagt. Det betyder super meget, at seerne ikke var enige med dommerne. Patrick og Tobias! Det betyder ligesom, at vi kom videre, og det havde vi slet ikke regnet med. Har I kærester, eller er I... Nej, ikke. Nej, endnu. Vi har fået sindssygt meget opbakning fra alle mulige folk, som vi kender. Jeg kan se, der er en masse, der har skrevet. For eksempel er der jo en Facebook-gruppe, som hedder For Alle Os, som synes, at Tobias og Patrick kan vinde i talent. Patrick er mega lækker. Det er fedt nok. Det varmer jo meget, at der er folk, der gerne vil støtte os, og synes, vi er mega cool. Det er jo fedt. I aften skal Patrick og Tobias være knivskarpe, og vi vil ikke se en eneste bold et sted, hvor den ikke hører hjemme. Og slet ikke nede på gulvet. I aften lover vi kraftedeme ikke at tage bolden. Ikke? Så kan du godt gøre dig klar til første omgang, for nu skal vi i ringside med Patrick og Tobias. I det røde hjørne, Tobias. I det blå hjørne, Patrick. Text phenomenal, rapid fire, impacts through the abdominal. You bastard liars, me who's the audible. Bathed and closed up, shaved and close cut, restrained from Patrick og Tobias! Sådan. Jokeren, blev der vundet på point eller knockout, eller hvad? Det var ren knockout. Knockout i første runde, det synes jeg var pissefedt. Jeg var pissegodt underholdt, og jeg synes, det var fedt, I tog det et nyt sted hen. For jeg har selv tænkt, nej, hvad nu? Skal vi se noget synkron jonglering igen, og hvor skal de tage den hen? Og jeg synes virkelig, I har forbedret jeres act med 200% den her gang. Sådan!
Han er kreativ og findsom. Fantastisk. Tak. Hella, Patrick og Tobias har fulgt jeres råd og sådan prøvet at bygge en historie op omkring deres act. Hvordan synes du, det gik? Jamen, det synes jeg sådan set gik fint. Og jeg kan godt lide historier, men jeg er faktisk lidt overrasket over det, du siger, Johan, fordi jeg havde egentlig en modsat oplevelse. Jeg havde egentlig en oplevelse af, at der var lagt en masse ting på, men når jeg kogte det ned til det rene og skære materiale, altså væk med alt, hvad var der så tilbage? Så synes... Du ved slet ikke, hvad jeg vil sige. Okay. Og du er formentlig inde, når jeg er færdig. Okay. Ligger Dolly Parton på nå. Så synes jeg egentlig, at det var lidt let. Altså, der var lidt let at komme. I kom med lidt let. Så du er skuffet, med andre ord? Jeg er ikke... det er ikke på den måde, jeg er skuffet med bævermund og sådan. Men jeg er... Nå, er det allerede slut? Når man har den fornemmelse, er man jo nogle gange lidt skuffet. Altså, der vil jeg sige, der synes jeg netop, at drengene ligesom hæver nogle nye tricks op af scenen den her gang. Og op på hovedet og og det der med, og rundt. Og med to bolde. Jeg synes, der var faktisk rigtig mange ting, som var nye, som vi ikke havde set før. Det med 2 bolde, det var rigtig flot. Tak. Nikolaj, har du noget at tilføje? Er du enig? Er du uenig? Jeg har egentlig svært ved at skære igennem, fordi jeg er enig med Jokeren i, at I tog det et nyt sted hen, og jeg er enig i, at det er det bedste, jeg har lavet. Så vidt, så godt. Men jeg er også enig med Hella, det var lidt hurtigt overstået. I fyldte jeres 2 minutter ud, går ud fra. Men det var lidt som om, at man ligesom ikke rigtig kom i mål, for nu at blive sproget. Men er det ikke, fordi du er godt underholdt? Jamen, jeg var underholdt, og I er dygtige, og frem for alt, så er det jo også cool at sidde og sige på forhånd, når vi laver ikke nogen fejl, I lavede så en enkelt fejl. Det ser vi igennem med fingrene med. Men det er sgu i orden gået, dreng. Ja. Tak. Hvad siger I til kommentarerne? Ja, mange tak. Det er jo meget bedre end sidst i hvert fald, så det er vi glade for. Tak for det. Er det Patrick og Tobias her, der skal være en af de 3, der går videre i aftens konkurrence? Send en sms med beskeden talent 2 til 1212, og så giv en stor hånd til Patrick og Tobias. Om lidt, så er det Tinas